fanden er man skal trykke på, fordi det er mellemfunktionen. Stance. Kontrol. WMS. Motor. Min numse, den klør, der er kun en ting at gøre. Hvis man kan køre, så skal man gøre sådan her. Hvad fanden er det? Angrib! Ja, vent. Jeg skal nok fange dig. Den som flaskehalsen peger på. Den som flaske counter peger på. Du, så er der ammo og diverse. Angrib! Hvordan kan vi få mig sådan noget? Det er bare pin på mig. Det kan jeg ikke. Jeg sidder. Faktisk, jeg er på vej, jeg er på vej. I den kasse, der er til højre for her, der er der alle mulige sigtemidler og sådan noget. Vi skal have sniperskud på. Kan man tage det? Ja. Helt sikkert. Det kunne have det kraftigt udfra i hvert fald. Hold da kæft, det sigt. Der kommer banditterne bare. Og der er en nærkamp sigt på, den tager jeg kraftigt med. Fedt, det skulle være standard. Helt sikkert. Nu har jeg jo lige gjort mig, jeg er vældig meget umage med at lave 3D Elden sigte. Undskyld. Ja, det går nok. Så er der bare sniperscopes ud over det ene. Eller altså, i princippet er lidt det samme som i Counter-Strike. Eller, nej, what? Counter-Strike? Battlefield 3. Shotgun, den skal også have et 6x skud. Ja. Hvad er det, Stig? Kom, vi angriber. Jeg kan ikke få lov til at gøre det der, det er slut. Du er nok for spidsrøget. Lige du går i jorden, du gør det. Det kan ikke gøre godt, det der. Vi burde spille splaskatten meget på med det der. Tick, du er den. Det er her, man skal have et virkelig højt DPI. Og så ryster den bare, hvis man rykker hurtigt rundt. Jeg tror, min er 2000 eller noget. Og jeg kan skrue min op på 6000. Det kan jeg også. Jeg skal bare lige sætte den til det. Det gider jeg ikke. Det er alt for voldsomt for mig. Er vi klar til at rykke? Ja. Det tror jeg. Start bare og start. Go! Hvor skal vi her? Enten Maxwell eller den der lille lorteflikke, der er til højre for. Er der ikke rimelig langt? Skal vi tage lastbilen? Det er ikke længere væk, end vi kan gå derover. Ses derovre. Ghost? Mm. Skal du med på command raid? Really? Kom, vi går på command raid. Er der ikke en, der lige kan sige til fejl? Hvad smadrer vi fandme med den der by, der er ude til højre? Jeg har lavet spil efter, faktisk. Ja, ja. Skal vi tage lidt med den? Skyd efter den! Skyd efter den! Stop, kom tilbage! Kan du, jeg vil gerne have nede i T-krydset. Det var der, jeg tænkte mig. Stop. Super. Skal jeg simpelthen løbe stadig? Jeg tror, det er godt. Det er mig, der løber. Kør, Kavn. Gust, er du inde? Ja, vent, sæt jer op. Nej. Jeg er godt under motion. Hvor fanden er du henne? Fuck nu, ja. Fantastisk. Gør! Hov. Gør! Nej. Ja! Kom nu ind. Tændt. Fuck, min røvhund. De her faktorer, de er fantastiske. Og sidespejlen også.
Ligger de andre også nede på din skærm? Hvor de sidder med spil? Og ryk i din ryk, ryk. Åh, oh, fuld fart bare. Har man lidt på vej? Kan så komme hatching ind, eller? Nej, han er okay. Overraskende hurtigt inden det. Sådan der. Det ved jeg ikke, er det? Det er noget med at var det Ghost, der var ude på midten af vejen? Ja. Ja. Nå, du sagde, det var en bandit. Ghost er også en bandit. Nu er det en død bandit. Undskyld, Ghost! Bombe den af. Shut up. Hvor er inden, Ghost? Jeg er ikke sikker på, at jeg lige med sigte. Det er Ghost, eller hvad? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke finde ham. Ghost? Ghost? Hvem er det her med mig? Der er Marcus på kortet. Hvem er der løber bag med mig? Det er Bertelsen. Sejt. 5. Regroup. Allahakbar. Allahakbar. Hej Ghost. Allahu Akbar. Ja, af en eller anden mærkelig grund, så du har ingen våben, og jeg har ingen skud. Unknown contact. 200 meters northeast. Jamen, er du sikker på, at du har en rigtig ud af de her danske ting? I vinduet, der står en. Jeg går lige full face med gun. Det var i orden. Åh, det var sådan en mand. Bum. What the fuck? Hvem skød det? Han lever bare. What? Fuck. Fire! Regroup! Fire! Så er din tur. Nu, jeg har lige støttet. Bombe. Hvad laver du, Is? Er I okay? Kan det ikke G og I? Du skal bare rewrite den til dobbelt G i stedet for. Jeg kan ikke se, hvad det er godt nok. Så skal rewrite den til et eller andet knap nede i stuen på en fjernsyn. Det er fandme fight med det her sniper, så ikke det er. Hansi, hvor er min body marker? Ja, jeg sidder og plukker helt vildt og tosset lige nu. Og det er fint, for jeg er 20 meter fra hus. Er det dig, der er der gået? Ja. Jeg vil jo skyde dig. 5, rally up! Jeg ryger Ghost. Okay,